Jeg hedder Becca. Og jeg hedder Sofie. Og gruppens kameramand er Alberti. Yes. Okay. I vores forsøg, der skal vi starte med at tilslutte denne lysmåler til vores computer, som er tilsluttet Logger Pro. Yes. Og vi tænder for alle vores apparater. Og vi har en lineal her på 1 meter, fordi vi skal gå helt ud til 90 meter. Vi skal starte med at lægge lysmåleren 5 cm fra vores lyskilde. Og det er vigtigt, at lysmåleren er i samme højde som pæren. Ja. Vores lyskilde. Vi skal så rykke lysmåleren 1 cm fra lyskilden, indtil vi når de 30 cm. Yes. Og det er vigtigt lige at sige, at når vi skal lave det forsøg, så skal der være helt mørkt i rummet, det vil sige, at gardinerne skal ned. Og man kan jo så se data på vores computer i Logger Pro. Når vi når 30 cm, rykker vi lysmåleren 5 cm hver gang. Måler vores data 5 cm mere, indtil vi når 90. Yes. Man skal også huske at lave en nulmåling, det vil sige, når der er helt mørkt i rummet, og pæren er mega tæt. Ja. Ja. Det var alt herfra.